Jeg har lige udgivet nyt merch. Du kan tjekke det og meget mere ud på det øverste link i beskrivelsen. God aften, eller morgen, eller god... Det kommer an på, hvornår du ser videoen, men god... Hvad så, mand? Vi er lige inde på Netto RP, hvor det tager 100 år om at komme ind. Sådan, mand. Hvordan skal jeg se ud? Skal jeg være... Der må sgu da være nogle seje nogen. Jeg er ham her, så respekterer folk mig, fordi jeg... Ej, der er polititrøje på. Nej. Ej, det er lige meget. Jeg håber, folk lige tror, jeg er politi nu. Det er faktisk lidt sygt. Man kan jo egentlig gøre, hvad man vil, så længe man har en sådan sikkerhedsvest på. Du kan bare gå ind sådan, du ved, ringe og stille spørgsmål. Du kan bare gå ind sådan hen til det nærmeste supermarked, gå om bag disken, og så, det ved jeg ikke, Det er også det samme, hvis du bare går rundt med en stige. Det er faktisk lidt sygt. Altså ikke, at jeg har prøvet det, men det har jeg bare hørt. Okay, nu lyder det bare mega suspicious. Må det være din bitch? Åh, der er en, der er sur. Nå, det er, at man kan se ud af bilen. Nå, mig? Ja. Nå, hvad har jeg gjort? Hvor er han henne? Nej, blev han væk? Oh, han er her. Hvad har jeg gjort? Jamen, jeg hører fra folk, at du putter mig i strips. Altså, jeg er lige kommet ind. Du kan tjekke mig. Jeg har ingen strips. Ja, det er Torben Tønskede, jeg kan hjælpe dig med. Så lad være med det der, fordi at der er nogen, der siger, at du vil det af mig at putte strips. Han ved der Emma ikke. Nej. Det er en admin case, er du så for det? Er det en admin case? Undskyld. Jamen så bare kør væk. Undskyld, skat. Du skal ikke at. Hvor er det? Jeg ved ikke, om det var mig eller ham, der må køre væk. Kører lige væk. Hallo, jeg fatter ikke. Hvorfor må I... Hvad sker der for, at folk de må spille GTA og sådan noget, når de er... Jeg ved ikke lige, hvor gammel ham der var. Hvad sker der for, at I må spille det, når I er børn? Man er klar over, hvor min mor ikke... Jeg måtte kraftedeme ikke spille nogen skydespil. Det gør jeg så alligevel. Og så, du ved... Så sidste år viste jeg hende det, men jeg lavede sygt lang tid om at få GTA 4 dengang, at det lige var kommet ud, eller hvornår det end var. Okay, hvad sker der her? Jeg har faktisk ikke lyst til at være hernede, hvor bare jeg kører. En lommelygte, og en skudsikker vest, og så slår jeg bare med lommelygten. Det er sgu da ikke en lommelygte. Det er... Og jeg har også en lommelygte. Det var sgu ikke lige meningen, jeg skulle... Jeg ved ikke, hvorfor jeg fik et bat der, vil jeg sige. Er den her, du har stoppet? Ja, ja. Okay, nu er vi der. Nu snakker vi. Nu skal jeg hen og fange en masse kriminelle. Hov, nej. Jeg går sgu hen og køber strips. Ej, det havde jeg aldrig tænkt over, hvis ham der admin, han ikke havde tv'et til mig. Det er fandme, det var heldigt. Det ved jeg ikke. Jamen, det er bare fordi, jeg har fået for meget McDonald's. Det skal tage på kur. Jeg ved det godt. Det er helt fint, det er fint. Bro. Jamen, det er jeg ligger med en kur. Står I og laver kriminaliteter? Ja, yeah, bro. Vi har... jeg har dræbt 3 børn. Har du det? Nej, har du det? Nej. Okay, så skal du høre her, klokken den er 15.36, og du er simpelthen sigtet og anholdt for... Mr. Admin! For det, du gjorde. Gibber, hvorfor er du blevet anholdt? Jamen, han er... Det hey, du skal lige gå ud af bilen! Jeg sagde, jeg kidnappede 3 børn, og han troede på det. Nej, Gibber, det har du jo ikke! Det har... Hey! Hjælp! Sorry! Hvad så, min ven? Hjælp! Hey! Du er altså anholdt. Du kommer lige med mig her. Jeg har ikke gjort noget smager. Du har kidnappet 3 børn. Hvor er børnene? Jeg har ikke kidnappet nogen, jeg sagde som en joke. Det er sgu da ikke noget med en joke om. Ej, okay. Undskyld. Alt det, de gør, det kommer til at gå ud over dig. Det håber jeg, du ved. Jeg har ikke gjort noget. Jo mere, de kører ind i os, jo mere går det ud over dig. Ej, jeg kan bare sige, at det kommer til at gå rigtig ondt, det her. Nej, lad være. Jeg har gjort noget. Jo, du har kidnappet børn. Vi skal lige have en snak her. Nej, vi skal ikke. Jo. Hej. Jeg kan godt fortælle dig, jeg kender mig allerede, jeg er jo rimelig kendt. Alle kender mig. Hallo? Dok. Hjælp. Er du for helvede? Nej. Hjælp. Men som sagt, nå. Altså. Prøv at høre, du skal ikke tage Geber. To sekunder, hvad er det, han hedder ham her? Geber. Ja, to sekunder. Jeg hedder Torben Tønskede ind i spillet. Hvordan? Nej. Hvorfor siger der ikke strips? Han er en tv efter at skyde. Jeg plukker dig. Nej! Øj, det må du undskylde. Det holdt ikke så længe, kan man sige. Topform RP. Ejer klunkefar. Fem i orden. Hvordan skifter man tøj? Her kan du skifte dit navn. Husk mig. Det husker jeg lige så. Er det her, man kan skifte tøj? Det er det fandme. God eftermiddag. Der er fuldstændig sne udenfor. Sne udenfor! Det er der jo ikke. What in løgn. Cykelgarage. Ej, hvad? Jeg gider sgu da ikke cykle. Au, for helvede. Det er derfor, jeg ikke gider at cykle. Kom nu! Ja, sådan! Hvad så? Hey, har du tynd mave? Har du tynd mave? Nej. Forstår du den? Forstår du den? Nå. Hey, forstår du den? Hey, forstår... Hva? Hvorfor kan jeg ikke slå om? Du kan ikke slå en green... Hey, prøv lige... Hey, jeg skal lige vise dig noget. Prøv lige komme. Hvor er ude af greenzonen her? Prøv lige komme her! Var der lige en, der åbnede en dør til hans værelse? Hvad er der? Var det mor, der lige kom ind? Nej. Hvem var det så? Jeg kender. Som ikke din... Det er en, jeg kender. Han går på en anden skole. Du kender ham ikke. Er du sikker på, at det ikke er din mor? Ja. Er din far?
Okay, hej hej. Ej, undskyld, skal jeg fortælle dem? Skal jeg lige fortælle, hvem det er? Det styrer, ja, det styrer du selv. Ja, okay, det var faktisk min mor, undskyld. Ja, okay. du må hygge dig. Hvad, det var mærkeligt, det der. Hvorfor den? Åh, hvad er det, Mac'en? Åh, hvad? What, det var mærkeligt, det der. Kom din mor lige ind på dit værelse? Nej, det var bare en, jeg kender. Åh, hvad, mand? Så er der bare Mac'en. Men du kan ikke købe noget, jo. Hvordan kommer jeg ud igen? I need a dollar, dollar, dollar is what I need. Jeg skal altså lige have en bil, fordi jeg magter ikke at cykle. Ej, det er nederen, det er Green Zones, det her. Man må ikke cykle herinde, gå ud med dig. Man må ikke cykle. Jamen, hvordan skal jeg komme ud med den? Hvad? Hvordan kommer jeg så ud med den? Åh, toucans! Toucans! Det er toucans! Hvad så toucans? Det er toucans! Er det ikke det er toucans! Har jeg strips? Nu må du bare lige svare, bare lige svare. Toucans, lad være med det der. Ej, du bliver skønt. Så var det sjovt. Hey, toucans, lad være med det der. Hvordan kommer man ind? Toucans. Nej, hvordan kommer man ind i bilforhandleren? Ej, jeg kan ikke lukke røven. Anton. Jeg har subscribe til alle dine videoer, eller din kanal. Hvad slår ham ned? Jamen, det er bare f***ing værre, altså. Nå, så er det heller ikke topform RP, kan jeg godt mærke. Okay, så joiner vi Hobbitland. Den er jo, det er jo en speciel server. Anna. Hov. Hej, må jeg komme op? Goddag. Ja, lige måde. Kaffeting. Jeg forstår bare ikke lige, hvordan skal ham, der sælger det, komme ind i den? Fordi du ved... Nej, hvordan kommer jeg ud? Nej. Nå, hej. Hej. Hvad så? Hvad så? Så har du bare... Hvad laver du? Okay. Ja, sorry, jeg skulle lige skrive til en. Hvad så? Hvad siger du? Jamen, hvad så? Hvad... Jamen, jeg er blevet accepteret som mekaniker, men de der stager for det er langsomme. Og hvad? Ved du meget om biler? Ja, men jeg er den varmeste bilmand. Er du? Nå. Nej. What en fed butterfly. Okay. Er det ikke en butterfly? Hvad? Nå, det er din undertrøje. Jeg troede, du var en butterfly, du havde på. Jeg ved det. Nej, du vidste dig. Jo. Eller, nej, du gjorde sgu da ikke. Jo. Nej, gud, gjorde du røv. Du sagde også selv, hvad? Hvad lyver du? Hvad lyver du for, mand? Hvad sker der? Og hvad er pistol henne? Har han også det, eller hvad? Ja, det har han da godt nok. Ikke skyde mig. Jeg skyder igen kraftedme. Nu er der lige fight her. Han løber ovenpå. Nej, han har taget en bil, kan jeg høre. Nu er jeg altså gået i fuld krigsmode. Drive-by! Åh, det var mit drive-by, mand. Jeg tabbede ham. Nu er jeg jo også vant til at lave drive-bys, du ved. Slider på min ups og sådan noget der. Hvorfor er den så grim? Ja, det tager jeg godt til. Hey, monkey. Åh. Nå, er der nogen, der bor på bilforhandler? Jeg har. Jeg har en... Må jeg købe? Men hvad har jeg fået en købt, eller hvad? Hvad har du af biler? Det lyder sgu meget som tykken. Nogen, der kan se en bil. Hvorfor? Ja, hvad for en, hvad er dit budget? Det er godt, Mads. Hvordan ser man det? Hvad er dit budget? 10 mil. Nogen, der vil købe pillers? Jeg ved ikke, hvad man siger. Hvor mange penge man har. Fedeste til 10 mil. Vi har C63'eren. Kan jeg prøve at køre det? Der er bilforhandler i byen! Bilforhandler i byen! 35 millioner også. Bilforhandler i byen! Jeg prøver at køre den lige. Du kæft, mand! Jeg har hørt, der er en bilforhandler i byen. Nå, hey, hvad fanden? Hej, så er det bare os to? Ja, alene. Skal vi rigtig ud og hygge? Nej, det skal vi ikke. Nå. Fordi du har begået en kæmpe fejl. Og sætte dig ind i min bil. Nå, du godt det? Er du en af de der hårde typer? Ved du godt det? Ved du godt det? Nej! Woohoo! Au! Jeg tror, min næse er brækket. Nej, der skete ikke noget. Det var bare en skamme. Du har begået en stor fejl. Jeg tror ikke, du ved, hvem jeg er. Ud af bilen. Hov, vent. Ja. Kan vi tale om det her? Ud af bilen, ikke hoved. Undskyld. Hov, hvor er min pistol? Så klatrer du derop. Jeg har ikke lyst. Okay. Er du glad for din ankel, eller hvad? Ja, ret meget. Er du glad for din ankel? Skal jeg smadre din ankel? Hva? Nej, skal jeg skyde dig din ankel? Du er godt klar over. Må jeg tage mine sko af? Du gør... Hvad? Hvorfor? Mener du, det er ikke til Jordan? Skal du ikke se det? Sådan, nu må du gerne gøre det. Jeg har ikke nogen ankler, som du kan se. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige nu. Men du er godt klar, over, hvis jeg smadrer din ankel, ikke? Ankelskader, de kommer man, dem heler man aldrig helt fra. Jeg kommer til at ødelægge dit liv, så klatre op med dig. Kom. Okay, jeg gør det. Ja, og så når du kommer op, så skal du bare hoppe ned og lande på bilen. Jeg skal se, om jeg kan tabe ham i luften. Hvad? Nej, du skal hoppe. Jeg skal se, om jeg kan tabe ham i luften. Hvad? Hvad laver han? Jeg blev frosset. Hvordan kan du være så dårlig til at hoppe ned af trapper? Og hvorfor twerker du? Du er ikke død. Kom nu op. Okay. Kom nu op. Jeg prøver. Du har sgu den ankler, har du? Nej, jeg har det ikke. Jamen, jeg har ikke den ankler. Nej, rejs dig nu bare op. Okay, hej. Nej, rolig. Nej, vent nu. Så rejs dig op.
Jeg kan ikke. Rejs dig nu op. Det er ikke sjovt, jeg kan ikke. Nej, det er ikke. Au! Hvad sker der? Undskyld. Hold da kæft, der var mange skud der. Ja, okay. Han er ude nu. Nej, vent nu. Okay, jeg rejser mig op, jeg lover det. Hvad? Var du ikke død af det der? Jamen, jeg kan tricks. Vil du vide dem? Nå, du skriver bare slash skin. Ja. Nå, ja, okay. Det er lidt neden for dig, fordi du skal løbe hele vejen hjem, så... Nej, vent nu. Kom med kraftedme, når man sætter sig ind i tilfældige menneskers biler, altså. Man ved aldrig, hvem det er, der sidder bag rattet. Man ved aldrig, om det er en bimlende sindssyg. Eller mig. Men altså, hvad er forskellen, kan man så sige? Nå, jeg skal lige tilbage. Det er jo egentlig en bil, jeg prøver at køre den her, så jeg skal lige... Ej, jeg ved ikke. Jeg tror sgu ikke, det er noget for mig. Jeg tror sgu, jeg skal ned og aflevere den, og så se, om jeg kan kigge på en anden bil. Fordi at det... Den er sgu ikke lige mig, den her. Vi ser her. Hov. Der! Jo, prøv mand! Jeg skal forbi! Jeg siger ja. Hvor er... Hey, hvor er ham? Hvor er ham bilforhandleren henne? Hvor er bilforhandleren? Køber jeg. Jeg har kun 8 mil. Hvad? Har du kun 8? Det er også rigeligt. Er det en parkeringsplads, hva'? Nej. Undskyld, jeg rykker den. Jeg rykker den. Sådan opfatter du der ordentligt. Hallo, men, det er ikke en parkeringsplads. Undskyld. Jeg kan ikke have en bilforhandleren. Marianne, undskyld. Marianne, prøv den der. Hvorfor må han parkere? Okay, vi har en bilforhandlerne her, eller ikke? Så jeg tror lige, jeg kører lige væk. Nå, men så har vi jo ikke rigtig... Jo, jeg skal have den der! Jeg kan have den der. Ej, hvor den langsom den er! Jeg kan ikke komme hen til ham. Den skal bare lige i gang. Den skal lige... Den er virkelig dårlig til at accelerere den her. Jeg dytter af ham. Kom nu! No way, han ikke har hørt mig. Hvorfor flygter han? Oh, han kører ind til siden nu, tror jeg. Han vil jo køre galt. Hvorfor er politiet her? Svorm! Tøskålet! Tøskålet! Hej, hvem er du? Hvad sker der? Hallo? Hvad sker der? Hvem er du? Jeg hedder Morten. Hedder du Morten? Ja, hvem er det der? Og hvad skete der lige? Det er fordi, du er ikke helt velkommen her, så jeg tror, det er en god idé, hvis du kører nu. Jamen, må jeg godt få... Han havde stjålet den der frem, og må jeg godt tage den? Jeg tager den. Vent, er det du, Kans? Nej, det er Morten. Morten? Så... Er du dum? Du skal ikke tage den, mand. Er du dum? Ved du, om jeg er? Det er mig, der er Morten, mand! Det er mig, der er Morten! Det er mig, der er Mohammed, mand! Morten! Morten nede. Morten ned. Premium roleplay. Ned og joine den. Eller hvad? Hvad er der? Det er hvad der selv. Ja, hvad er det du vil? Hvad vil du? Ja, hvad vil du? Skal jeg smøre dig? Skal jeg smøre dig? Okay, så kom. Så kom. Jeg kan ikke se. Så kom. Jeg kan ikke se noget. Tukans. Nej. Tukans. Hvem er det? Tukans. Hvad sagde du? Tukans. Tukans, stop. Hvorfor dør han ikke? Tukans, stop. Selvfølgelig er der ham, som der sådan, du ved. Selvfølgelig er det dem, der genkender mig. Det er sådan nogen, der starter slåskamp i sporen. Ah! Hov! Hold dæk! Hvad der røg dæk af? Det er det mest brutale bilulykke, jeg nogensinde har været i, tror jeg. Hvad fanden sker der? Det vidste jeg slet ikke engang kunne ske. Det er jeg fandme ked af. Hey, du så ikke noget! Hey! Du skal ikke sige til politiet, du skal ikke snitch! Nej, der skriver, mekanikere kom til Auto Exotic. Så der er folk ved Auto Exotic. Lad os lige køre derhen. Okay, så der er folk heroppe. Ja, man kan også se dem. Der er en, der kører der. Nej! Det er jeg ked af. Er du okay? Jeg skal jo tune ham. Ja. Kom ind. Jeg får ham til at tune den, og så smutter jeg. Hvor skal jeg køre den hen? Ja, ned i bunden. Okay. Hov. Sorry. Skal jeg køre den herned, siger du? Herned. Nej, det er over. Nå. Ja, det var intet eller det. Ja, der er bare det hele og sådan noget, og bare gejle den så meget op, som du kan. Giv den en makeover. Skal den have en anden farve? Det styrer du helt selv. Så jeg står udenfor og venter, så du skal bare overraske mig. Du skal lige overføre, siger han. Ej, det er også synd, men det er fandme, det er sjovt. Hold da kæft, så bliver den blå. Ja. Og den er tunet, alt muligt. Ja, den er fuldt tunet, og den politiet, jeg har også sat sådan en skjult nummerplade op. Du har sat en den er sgu lige der. Du ved, det er ikke din nummerplade. Det er sådan en, vi har derinde. Er det ikke min, den der? Nej. Nå, okay. Nå, fedt nok, mand. Tak for det. Så kan lige sige, at du skal lige over for 100.000. 100.000, okay. Ja. Kan jeg låne din mobil? Okay. Tak for det. Vi snakkes. Tak for, jeg prøver at køre den lige hurtigt. Så, ej, det er også næsten sådan. Ej, jeg har dårlig samvittighed nu. Men på den lyse side, så har jeg en fed bil, kan man sige. Så det er lidt nice. I det mindste, så har jeg dårlig samvittighed, mens jeg sidder i en lækker bil. Det er sgu da altid noget. Han har kræftet med 20 minutter, jeg kan mærke, den er hurtigere. Jeg håber ikke, det har kostet ham penge, det er lidt sønt. Prøv at, hey, han kører der. Er han efter mig? Ja, han er så. Nej. Jeg kører hen til politiet og siger, at han ikke vil lade mig være. Nej.
Politi, hjælp! Jeg pitter svinet. Ej, hvordan rører han ikke af? Jeg tror, jeg poppede hans dæk. Ja, han prøvede at køre på bagdæk, fordi jeg punkterede hans forreste dæk. Hvad er der med den her server dæk? Altså, han er rimelig langsom nu, det er faktisk lidt sødende. Men på den lyse side, gutter, ikke? Så har jeg den her bil. Det er da fandme fed. Altså, der må sgu da være nogle politi, nogle politibetjente på arbejde eller et eller andet. Og han har også puttet turbo på, kan jeg høre. Ej, det er synd. Jeg har bare rivet ham totalt af. Altså, hvor er folk? Der er 51 inde, men der er ingen mennesker. Seriøst. Nej, jeg har lige ødelagt den. Jeg har kraftigt lige fået den repareret, mand. Og tunet. Altså, er folk nede ved stranden? Det kan også være... Åh, der kører en der! I en tunet varevogn. Det kan være, det er ham mekanikeren. Åh, fed øs. Jamen, tak. Den er mega fed. Okay. Hey, jeg tænkte på noget. Hello. Må jeg prøve den? Nej. Men det er bare fordi, den er mega fed. Nej. Jo, den er. Den er fed. Må jeg ikke bare lige prøve den bare hurtigt? Må jeg ikke lige prøve den? Hey. Hey, du... Hey, du har lige ødelagt den. Hey, du smadrer den. Lad være. Det gør ondt at se på, fordi jeg synes, den er fed, og du ødelægger den. Prøv, jeg vil også tage mig bedre bilen, end du gør. Hey! Kraftedme, mand. Prøv at... Så tabte den et dæk. Det er fandme ked af. Det er fandme trist. Det er fandme ked af. Det er ked af. Det var fandme dumt. Det må du undskylde. Oh. Han går ud af bilen. Har han en pistol, eller hvad? Hvad tror du mig, eller hvad? Oh, han har en pistol, tror jeg. Hvad er det, du tog ud? Hvad er det? Din oldefar. Tror du mig, eller hvad? Ej, den er helt ødelagt, den her. Jeg prøver lige at køre op til Auto Exotic og se, om jeg kan få den repareret. Nej, jeg tror ikke, han er her. Eller hvad? Nej, hans motorcykel holder her ikke. Nej, jeg prøver lige at tweet. Jeg lige tweetet mekaniker til Auto Exotic. Jeg håber, han kommer. Hey, mekaniker, kom nu. Altså, er det ham der? Nej, det er det ikke. Men ham der, han er spændende. Og han skal bare bruge... Eller er det ham? Åh, fede bukser. Hey, fede bukser. Køber I også tøj i H&M? Hvad siger du dig? Fede bukser. Fede bukser, mand. Jeg vidste ikke, I også hentede... Hænder. Ja, hvad er der? Hey, det kan I ikke gøre mod en, der også har de samme bukser på som... Jeg troede, vi var familie. Fuck din kæft, lille hund. Hey. Altså, det kan godt være, I er nogle svin, men i det mindste, så er I jo seje bukser på, kan man sige. Ja, det er så også vores bandebukser, så dem skal vi også lige have en snak med dig om. Bandebukser? Ja. De hører til den her bande. Det her, det er nogen, jeg fandt i glemmekassen. Så er det, fordi vi har mistet medlem, der har smidt dem der jo. Det kan jeg godt forstå. Ligner også pis, mand. Kraftedeme. Nu synes jeg, du skal holde kæft, eller så får du en kugle. Ja, det synes jeg selv. Spejl. Hvor er det, I vil tage mig hen? Vi tager det lige med ned til en butik, vi skal lige bruge det til et røveri. Nå, er I fattige? Ej, det er vi ikke. Vi skal bare have noget interessant nej, at lave. Nej, vi er ikke fattige. Vi skal bare lige røve en butik, fordi vi ikke har røv. Nu holder du bare lige din hånd, ikke, master? Er I gæld? Ej, det er vi dog ikke. Og I virker ellers til at være sådan en belastning af samfundet. Nå, det mener du? Det er sgu da jer, der... Hvad mener du med... Hvad? Det eneste, jeg har, det samme bukser, som jeg. Jamen, vi skal bare bruge dig til røveri. Det er ikke noget med bukserne. Prøv at se på dig. Vi laver røverier. Hvordan er det mig, der belaster samfundet? Man kan sige, vi bidrager til samfundet. I bidrager sgu da ikke være røve en butik. Jeg tror, du har misforstået et eller andet. Sæt dig nu på knæ. Må jeg sætte mig på min røv? Ja, sæt dig på den, ja. Sæt dig nu sæt på dig, hvordan du har lyst, altså. Og så giver han strips. Nej, ikke strips. Det er fordi, jeg lider simpelthen. Nå. Jeg lider af slidgigt, og det er rigtig dårligt for min håndled. Må jeg ikke please ved selv, altså, kan I ikke være søde? Sæt dig. Ej, jeg kan ikke kigge rundt, når sæt jeg... Sæt dig under på strips. Jamen, det kan jeg ikke, have strips. Han kan ikke tage noget. Sæt dig ned. Jamen, det kan jeg ikke i strips. Så sæt dig ned og drej. Jo, tryk på nerven F8, og så skriver du K. Nej. Jo. Nej. Jo. Ej, må jeg ikke komme ud af strips? Det er irriterende for mine hånd. Jeg har gik. Jamen, det er kan mega træls. Så tager jeg også bukserne af. Men vi vil gerne være søde, men vi ved jo godt, du stikker af. Det gør jeg da ikke. Prøv lige, jeg vil aldrig stikke af fra en, som der havde samme bukser på som mig. Altså, kraftet med mig, det er ikke alle, der har lige så god stil som mig. Ej, det kan jeg selvfølgelig godt følge dig, ved du hvad? Ikke? Vi giver dig en chance. Tak for det, mand. Jeg lover, jeg ikke stikker af. Sådan. Jeg har ingen strips på mig. Det er min... Så er det heldigt, der er en butik, hvor man kan købe den lige her. Du ved hvad, det havde jeg faktisk slet ikke tænkt over. Det var faktisk godt, du sagde det. Det er lidt smart. Nu skal du ikke være så kæphøj. Okay, tak. Så gør jeg alt, hvad I siger. Hvad vil I have, at jeg skal? Ned på knæ. Knæ? Ej, han vil ikke sidde på knæ. Ned på numsen. Okay, hvorhenne i butikken skal jeg gøre det, siger du? Lige her. Hvis du bare gør det her i midten. Ej, han gav mig strips på. Nej. Hvad er det for noget? Nå, gutter, jeg skulle også videre, tror jeg. Du frygter... Hej. Du frygter da ikke rigtigt dit liv. Nej, at jeg ikke frygter mit liv? Du frygter ikke dit liv.
Du kan nej, ikke når det er sådan lækker. Små svanser som jeg. Vi ses, din lille luder. Nå. Jeg boller din mor i gaffel, Sukans. Seriøst? Du, ja, du frygter jo ikke dit liv. What, seriøst? Du får en kugle i hovedet. Seriøst? Gør jeg? Ja. Oh, nej. Ja. Men nu er jeg! Nej, hvordan kan... Nej, hvordan kommer han ud? Prøv, hvis du skal slippe snemmer, så får du en gyp. What, seriøst? Gør jeg? Ja, det gør okay, du. Okay, så kører jeg lige hen og tager dem af dig, mand. Jeg tror på dig, mand. What? Tag dem lige af mig. Okay, det gør jeg lige til ham, som har sagt, han boller min mor. Det gør jeg lige. Nå, skal vi snakke om, hvorfor du sådan kommer med sådan en udbrud? Det er fordi, jeg er ret sur på lige nu, fordi du tager os i strips. Det kan jeg godt forstå. Men har du tænkt over sådan, har du nogensinde hørt om at tælle til 10? Nej, nej, nej. Nej, det kan man godt høre. Nå, hvad skal vi nu? Det ved jeg ikke. Jeg tænkte, vi skulle snakke lidt om... Skal vi ikke til at spise en lavkage? Tilbage, tilbage. Vi kan snakke lidt om vores følelser. Nej, vi skal spise en lavkage. Nej. Vi skal spise en lavkage. Jeg synes, vi skal komme til bunds i, hvorfor du kommer med sådan nogle aktioner. Hold lige stille, hold lige stille, hold lige stille, hold lige stille. Og jeg lytter lige til ham som dat, der vil have mig dræbt. Jeg skal pisse. Er din ven i noclip? Er derfor? Hold lige stille. Ja, jeg holder lige stille, mens din ven i noclip skyder mig. Hold lige stille. Hvorfor skulle jeg holde stille? Hvorfor skulle jeg gøre, hvad du siger? Hvad er dit borgernummer? Hvorfor skulle jeg sige det? Fordi du vil jo kun have, at jeg bliver bandet eller kigget eller noget. Nej. Du elsker mig. Hvorfor tror du kommer med sådan nogle aggressioner der? Jeg blev rigtig sur på dig, da du tog mig i slips, og det kunne jeg lide. Jamen jeg går sur, men hvor tror du det kommer fra? Hvor tror du det kommer fra? Kommer det fra skolen? Jeg kommer fra Netto. Er det fordi du bliver holdt udenfor i skolen? Du skal ikke tænke på mig som en OB-fan. Du kan bare kalde mig Dr. Følsom. Og jeg er altså her for at komme til bund til dine problemer. Så lad os holde stille og tage en snak. Nej, for så skyder din veninde noclip mig jo. Kæft, du er dårlig til at køre. Nej, det var planlagt, eller hvad? Det er så et hår, du har. Tak. Okay. Jeg er glad for, at du kan lide det. Og hvad, så der var ild i mig. Jeg tror enten så modderen, eller så en 18 om der. Der var jo vist nogens forældre, der ikke var hjemme, siden man lige kunne snakke sådan. Hey! Den dumme... Hvad tror du, du laver? Hva? Hvad tror du, du laver, hva? Okay. Okay, er du dum eller sådan noget? Er du dum? Ej, undskyld. Eller hvad? Ja, okay. Så? Åh, oh, nej. Åh oh, nej, han bliver skyde mig, eller hvad? Er det derfor, han kører nu? Hvorfor vil du skyde mig? Jeg beder dig pænt om at hoppe på motorcyklen. Dum min stemme! Oh, skal jeg sætte mig i din bil? Jeg tror, jeg er en god idé. Er okay. Dum mand. Jeg tror sgu, jeg er i problemer. Så. Er jeg i problemer? Nå, hvad så? Er du ny her i byen, eller hvad? Er jeg i problemer? Er du ny i byen, eller hvad? Nej, jeg ved her. Jeg er født og opvokset. Sindssygt. Ja. Så vil du svare mig nu? Vi skal bare lige snart. Ja, hvad vil du snakke om? Og hvorfor er du usynlig? Og hvor fem lån af? Det der, det var mærkeligt. Men ham der ikke, han lød sådan... Hvordan kommer jeg? Jeg kan ikke komme ud! Nej, hvorfor kan jeg komme ud? Du tager sikkerhedsselen på, du tager sikkerhedsselen af. Ham der, han lød seriøst skræmmende. Det lød mega ægte, det der. Jeg er glad for, at han smuttede, hedder det. Hov, ej. Hey, han er også de der... What? Han er præcis samme tøj på som mig. Hvad sker der for det? Hov. Er du okay? Jeg tror, du blev kørt ned. Ja, kunne du putte mig op på hospitalet? Jo, jeg så, der var en, der kørte dig ned, tror jeg. Undskyld, min mor. Hvorfor kan jeg ikke trække ham? Kan jeg give ham CPR? Jeg kan give ham CPR, så. Hey, det er min bil, det der. Jo, det er min bil. Nå, skal jeg komme med igen? Det synes jeg. Okay, hvad er det, jeg har gjort? Ikke. Altså, du er sikker på, at jeg ikke har gjort noget? Fordi, du ved, det er ikke normalt, man sådan kommer hen og sigter på folk med en pistol og sådan noget. Er det ikke der sådan noget? Nej. I hvert fald ikke for mig. Jeg skal bare lige vise dig rundt i byen. Med en pistol? Ja. Yeah. Jeg kender byen. Du behøver ikke at vise mig rundt. Han jeg snakker mega lavt. Jeg kan ikke høre, hvad han siger. Nu kører man nok op på det der mafiahus, der er heroppe. Nå, okay. Det gjorde han så ikke. Hvor er det, vi skal hen? Vi skal bare lige på tur, sådan der. Der er nogle mennesker, vi skal snakke. Er der nogle mennesker, vi skal snakke med? Ja, det synes jeg. Hvorfor? Hvem er du? Hvad er dit navn? Det vil jeg ikke udtale om. Det vil du ikke udtale om? Nej. Nå, okay. Jeg er så bare en venlig sjæl. Så hopper jeg. Du er sgu da ikke en venlig sjæl, når du kommer med en pistol. Jo. Nej, du er ej. Og det synes jeg. Hallo, jeg kan hive i... Vi kører 300 lige nu. Jeg kan hive i rattet og køre ind i en væg. Nå, okay. Du... Bare vent lige. Nej, jeg er ikke lige. Okay. Nej, bare lige lige bilen. Jeg skal lige... Jeg skulle til at sige, at jeg kunne hive i rattet, og jeg kunne få dig til at køre galt. Men du kan også bare køre en person ned. Det er fint. Ram ham igen. Det må du sgu lige undskylde på. Han virker rigtig som sådan en skræmmende type, virker han ikke? Det er helt sikkert. Hvad? Jeg siger, du skal ikke røre med dræt. Det er helt sikkert. Jeg hiver i det, så vi kører galt. Hvis du ikke siger, hvem du er. Jeg er ligeglad, at jeg slår os begge ihjel. Jeg er ligeglad, så tager jeg bare billetten. Det er ligeglad med. Jamen, jeg hedder Jens. Hvad hedder du til efternavn? Jens. Jens Nielsen. Hvad så, Jens Nielsen? Hvad så? Det er det mest basic navn nogensinde, tror jeg. Hvad hedder du?
Jeg hedder faktisk også Jens Nielsen. Gør du det? Ja, sikke et tilfælde. Ja, sikke et tilfælde. Altså, er vi der snart, fordi det er bare sådan, du ved... Jeg får rigtig lidt køresyge, og jeg har lidt skidt. Nej, du skal ikke have det skidt. Det går ikke. Jamen, jeg har køresyge. Du kan ikke bare sige, at jeg ikke skal have det. Det hedder køresyge. Jamen, så her spis den her pille. Nej, fordi jeg kan ikke tage piller, fordi dem jeg kan stoppe af dem. Hvor er det, vi skal hen? Hold da kæft. Hold da op. Er der høstfest, eller hvad? En ny ven her til alle dem over. Ja, skal jeg ikke lige parkere den ordentligt? Jeg parkerer den lige ordentligt. Er okay. Nå, er okay. Hey, det er ham, der blev kørt ned. Jeg begynder bare lige at gå den anden vej. Jeg går bare lige den anden vej. Hvad så? Goddag, så skal du sige hej til dem alle sammen. Okay. God aften. Ja, hyggeligt at møde jer. Ja, så skal I også svare, gutter. Ja. Hvad siger du? Hyggeligt at møde jer. God snak. Jeg står og snakker til jer. Må jeg gå igen? Jeg har ikke givet dig lov til at gå ind. Nå, okay. Men så kan I også gå lidt lyst. Shit. Ja, det kan vi godt. Det kan vi godt. Ja, sige, mand. Må jeg gå ind nu? Siger han dernede. Nej, det har jeg ikke givet dig lov til. Han lyder lidt bekendt, synes jeg. Jeg går lige ned til dem i bunden og siger hej til dem også. Han lyder lidt bekendt. Dem siger jeg lige. Nej. Jo, jeg siger lige. Jeg kan se, der står en her nede i bunden. Jeg kan lige, jeg siger lige hej til. Nå, ej, jeg så forkert, tror jeg. Så hvad prøver du på? Så går vi igen, mester. I stedet for at gøre det værre. Det er seriøst mærkeligt, det her. Hyggeligt at møde jer. Hej. Nej, hvorfor? Gå nu ind i den! Hvorfor er det, jeg skal op og sige hej til dem? Hvad sker der? Hvorfor er den så langsom? Det er verdens mest ægkede flugt, det her, fordi det går mega langsomt. De indhenter mig næsten. Jeg er ikke engang ude på vejen. Altså, hvad sker der? Nå. Jamen, de slap der væk. Jeg nakker den her bil, den er sikkert hurtigere. Nej, ikke nej, nej. Nej, lad være. Han prøver at pitte mig, han gør. I fanger mig aldrig, mand. Nej, mit dæk. I fanger mig aldrig. Hold kæft, de sutter sig til at ramme han. I fanger mig aldrig, mand. Det går så langsomt, han hoppede ud for at skyde mig. Jeg kører ned i vandet. Ja, perfekt, for så kan jeg dykke, og så kan I ikke ramme mig. Perfekt. Tak for det, mand. Tak for det. Så hop ud, og så dyk. Sådan, mand. Klasse flugt her. Nu ved jeg ikke, hvor længe man kan trække vejret, men jeg bliver bare ved med at dykke. Så sejler vi herhen. De kalder mig James Bond, faktisk. Toucans. Jeg tror du var en fisk, det der. Jeg glemte, man ikke kunne trække vejret. Nå. Jeg glemte, man ikke kunne trække vejret under vand. Ja, bedre, når det sker.